Baby og sexdukker, det hører simpelthen ikke sammen i samme sætning. Jeg hedder Kasper Lundberg. Og jeg hedder Frederik Dirk Skotlip. I kender os måske som Stream Team, Serieland, Den Sorte Boks. Vi har i hvert fald dækket serier og streaming i 6-7 år nu. Vi elsker serier, og nu har vi valgt tre, som vi synes, at I skal se. Den første serie, vi gerne vil anbefale, det er den, der hedder The Outsider, som ligger på HBO. Det er en Stephen King-filmatisering, og måske en af de bedste. Det er en uhyre velinstrueret krimi-thriller med Jason Bateman i hovedrollen, som en meget rar familiefar, der pludselig bliver anklaget for at have dræbt et barn. Terrence Maitland, I'm arresting you for the murder of Frankie Peterson. For the what? You know me. I didn't kill that kid, Ralph. See how strange this is. Men han har muligvis været to steder på én gang, og det er jo der, det overnaturlige element kommer ind. Så hvis du elsker Barnaby eller andre krimier, og man hele tiden tænker sådan, bare der kom et monster på et eller andet tidspunkt, ja, så er det her altså serien til dig. Men der er ingen uhyggelige klovne med. No! Så The Outsider er altså en af de allermest vellykkede Stephen King-filmatiseringer nogensinde. Og derfor giver vi The Outsider 5 solide stjerner, fordi den er uhyre underholdende, velinstrueret, og så er der nogle fantastiske skuespilpræstationer. If he didn't do it, someone else did. Someone else did. Nummer to, vi rigtig gerne vil anbefale, er en lidt lille dansk serie. Mm. Den går udenom alle stereotyperne omkring sex. Klitoris er ekstremt følsom, faktisk mere følsom end det, der er pikkode. Ja, det er der faktisk rigtig mange piger, som synes er dejligt. Vi følger Katrine, som er spillet af... Kan jeg ikke lige huske, hvad hun hedder? Så er det selvfølgelig meget fedt at kunne hendes navn. Asta August, som jeg synes gør det virkelig godt. Okay. Ja. Jeg er helt sikker. Men den går udenom alle stereotyperne omkring sex. Blandt andet så har vi Katrines kæreste, som ikke gider dyrke sex med hende. Og det vender jo lidt rollerne lidt på hovedet. Ja, den er lidt op mod den her fordom om, at unge mænd altid gerne vil knalde. Det ved jeg ikke. Kender du det, eller hvad? Ja, lidt. Nej, jeg skal altså virkelig øve. Kom. Det er en virkelig, virkelig fin lille serie med ret korte afsnit, så det svarer i alt i alt cirka til en spillefilm. Men det er rigtig dejligt med sådan en dansk, velfungerende kærlighedshistorie. Så 6, den giver vi 5 store stjerner. Den 6 burde selvfølgelig have 6. Den næste serie, vi gerne vil anbefale, er en gyser-thriller-serie, der hedder Servant, som er lavet af ham, der hedder M. Night Shyamalan. She's cool with everything. She knows the situation. Og her der er det altså et par, som ved mystiske omstændigheder har mistet deres barn, og derfor bor sammen med sådan en lidt creepy babydukke. Helt utrolig creepy babydukke. Det er uden konkurrence den mest creepy, jeg har set. We lost Jericho when he was 13 weeks. Dorothy took it hard. This is the only thing that brought her back. Og den spiller jo på en eller anden måde hovedrollen i den her serie, og den er så godt lavet. Den er så uhyggelig. Og jeg tænker, det må næsten være dem, der laver de der sexdukker, der har været indover. Det den, er, den er for egen regning, den der. Fordi baby og sexdukker, det hører simpelthen ikke sammen i samme sætning, Kasper. I Servant, der ved vi aldrig, om vi er i et overnaturligt territorie, eller om det, der foregår, faktisk er noget, vi kan stole på. Og det gør den enormt spændende. Where did you find her? She is wonderful with Jericho, and if my baby trusts her, so do I. Den er også ret sjov på en eller anden mærkelig måde. De spiller sådan lidt stort komedieagtigt. Mm-hmm. Så der er sådan et lag af humor også midt i alt det der creepy. Jo længere frem i serien vi kommer og finder ud af, hvad der egentlig er sket, jo mere tragisk bliver det også, samtidig med at det bliver mere uhyggeligt. Do you know who you welcomed into your home? Og derfor skal Servant have 5 store stjerner fra os. Det var i hvert fald 3, som vi kan stå indenfor. Og vi har prøvet at vælge noget, så der var lidt for enhver smag, så vi håber, der også var noget slags.